Venner. Jeg har knoklet helt sindssygt, så der har ikke været tid til at lave så mange videoer. Men kig her. Så er der altså nyt i dag. Vores frontdisk, som har taget tid at lave. Nej, jeg vil sige svær at finde ud af med mål. Og så her har vi så undersænket den 2 cm, så der er plads til de her. Det kan man ikke forestille det her. Det gør altså et eller andet, ikke? Nu skal den bare males. En fed nyhed her. Stenhøj. Sakslift. Kompressor. Det har jeg altså ventet på. Ja, jeg har investeret i 200.000. Så der gør lidt ondt, men til gengæld får man nogle lifter, der bare fungerer. Fuld højde, man kan gå ind under dem. Det glæder jeg mig til. Her den første skal vi sætte dem op, så har jeg købt deres kørebane ramper her, så man kommer op med lave biler. Også en fed lille ting. Nu skal jeg i gang med at pakke den her ud, for den skal jeg selv montere. Kompressoren her. Vi måtte skulle lave den disk om. Det var sgu for høj. Nu kan alle kigge over disken her. Og lave lidt andet design her. Det er blevet bedre. Meget bedre. Så er der nyt i shoppen. Stenhøj er. Vi skal sætte de her lifter op. Det har jeg set, jeg glæder mig til. Og vi samarbejder om det, så vi får sat dem lige, hvor vi gerne vil. Det bliver godt. Dejlig kvalitet her. Dansk bygget. Så er der en ny dag her. Første lift er monteret i gulvet her. Dejligt. Så vi har lavet de her køreramper her, så man kan komme ind også med lave biler. Jeg gad ikke at have dem ned i gulvet igen. Det er for det første et stort arbejde at lave. Og for det andet, så ligger de i sådan en kar og bare ruster op. Vores biler, når man kører ind, står altså og drypper lidt. Så det her, det blev løsningen. Så det er jeg sgu spændt på, om det fungerer. Og så er vi i gang med den anden hernede. Kommer hernede. Så er de første glas blevet sat op her på displayvæggen. Og det kommer så til at se sådan der ud, når vi er færdige. Så står den på elektriker. Vi har lavet de her tegninger her. Det er hele gulvplanet her. Man kommer ind her på porten. Køkken, lifte, showroom, solfilm og klargøring herover. Der skal vi så lave, vi har lavet de her tegninger for ligesom at se, hvor vi er. Det her, det er første salen, den er her. Kontorer, trappen her. Det skal nok blive sjovt. Kæmpe arbejde. Kan vi klare det på en uge? Tjek lige det her. Der er altså lys. Vi har fået lys. Vi har bare sat det til her midlertidigt. Nej. Det hjælper på det. Så er vi ved at gøre det lækkert over på væggen med de nye Innovacar skilte her. Super måde at fremstille det på. Det skal nok blive lækkert. Så her har vi lavet 2 store skilte. Alt udvendigt her, og alt indvendigt her. Og de andre små kommer her over hjørnet. Så er vores væg ved at komme til rette her. Hvad siger I? Ser det ikke sindssygt ud? Jeg synes, det er blevet pissegodt. Det har jeg glædet mig til der. Og prøv at se iPad'en, som faktisk klarede branden. Den var helt i den anden ende. Der har faktisk ligget en container et helt år. Der var stadig 13% strøm. Er det ikke sygt? Høj container. Men man ser ikke. Se her. Vi er altså i gang. Og herovre. Så har vi sat skilte op i dag. 2 indtil videre. LED-skilte. Kig her. Dem glæder jeg mig eddermame til at tænde på. Og logo hernede i bunden. Er det ikke fedt? Det var en dyr folie. 3 meter. 2900. Au. Jeg vil hænge det her op til alle vores produkter her. Og så hænge her.
det ikke fedt? Det er fedt. Jeg glæder mig. Og vi er i gang herovre. Masser endnu. Og så står den på fælge i dag. Sæt fælge op på vores fælgevæg her. Det har jeg altså også glædet mig til. Dejligt, ikke? Så står den på luftslanger. Jeg laver det selv. Forskellige koblinger her og spændbånd. Kom heroverfra, op over porten, ned her til noget luft. Også på den anden side. Og så ned til dækkerbrættet her. Nå venner, så er der 2 dage tilbage. Jeg ser sgu lidt træt ud. Prøv at se, hvor langt vi nåede. Så, se her. Jeg roder altså lidt. Men vi har jo flyttet alle vores ting herover i går og i dag. Og vi har lavet de første 2 biler i dag. Indimellem alt det her rod her. Vi går og sætter på plads nu her. Vores lager heroppe. Og jeg har fået sat det her på plads herinde. Vores nye Innovacar-produkter, som vi er så begejstrede for. Det kan også købes af private. Det er dejligt. Ja, vi er ved at være der, men der er lang vej nu. Så lander nogle af de første biler nu her. Der er jo lige nogle kunder, vi bliver nødt til at servicere midt i rodet her. Men det gør vi. Så er første bil på liften. Audi e-tron GT. Stenhøj liften. De er gode. Fungerer. Det er da en, vi har lavet. Så står bare tørre nu her. Det har været en lang dag i dag. Stort set alt er sat, hvor det skal sidde. Meget bare oprydning nu her. Det sidste oprydning. Der var en bunke her med skrald. Så nu skal jeg bare have fjernet det sidste her. Vaske gulv. Og så er vi klar til at tage imod en masse glade mennesker i morgen. Også her. Ja. Tjek lige det her. Er det ikke hyggeligt? Det er hyggeligt det her. Det er som at være i en stue. Og her. God kaffe. Og lidt lakrids der. Det er blevet godt det her, hva'? Det synes jeg. Min gode ven her. Art Pusher. Masser af fede detaljer. Ej, det er altså blevet fedt det her. Så vil jeg være der. En lille detalje her, jeg har fået lavet. Vores arbejdsbord her. Vi har lamper her opladelige, og forskellige maskiner opladelige. Det er ladestationer der, og et stålbord. Det gamle værksted, det var jo en godt nok Scanway, ikke Wirtz, arbejdslampe, som sad i en lader, sat ild til hele værkstedet. Det er de her skide batterier her. Så det jeg har fået gjort, det er, når man går herfra og slukker lyset, så slukker alt strøm på det her bord her. Så der er ikke nogen, der kan glemme at have en lader i eller noget. De her batterier, ikke? Det er livsfarligt. Så det kommer ikke til at ske mere. Har jeg sørget for i hvert fald. Så alle jer derude, i hvert fald anbefaler jeg at få lavet det sådan. Så man slukker her, så slukker alt det lys og lader.